Vi er en dansk ejet virksomhed med 3 ejere, far og 2 sønner, og ekspederer reservedele til dagligt. Vi prøver jo også på at få værkstederne optimeret, blandt andet med noget G-plan, vi har og igennem vores forening AutoG. Vores Brødrenes Autodel er vi en del af AutoG, som er en fælles indkøbsforening i Europa. Det gør, at vi får varer til en rigtig pris og til den hurtigste tid. Vi har omkring 300.000 varer på lager, og er der ikke lige det, som du står og mangler, så kan vi bestille det hjem i en rimelig fart fra vores store leverandører ude i Europa. Hvis vi ikke har det hjemme, så har vi det nok inden for et par timer eller senest dagen efter. 5 varebiler kører 4 ture hver time, så det giver små 20 ture om dagen. Står du og mangler en del til din bil, eller mangler du noget til dit værksted, så kom ned og besøg os hernede i Greve, og så finder vi den del, du skal bruge, eller bestiller den hjem til dig. Når du ringer til Brødrenes Autodel, så får du en personlig ekspedering, og det er jo også du snakker med i telefonen, det er også os, du ser nede i butikken. Stort webkatalog, alt i reservedele. Det vi ikke kan lige nu her, det skaffer vi. Vi ekspederer ikke blot reservedele, vi hjælper vores kunder med at finde den bedste løsning til deres bil. Vi har pt. Mere end 300.000 forskellige dele til mere end 400 forskellige bilmodeller. Vi vil være bilejernes første valg og værkstedernes foretrukne samarbejdspartner.